Jeg hedder Ronny Søndergaard. Jeg kører mountainbike i Aarhus Mountainbike Klub, og i år har vi valgt at arrangere et løb for jer, der hedder Marselisborg Mountainbike Marathon. Ruten er delt ind i 3 sløjfer, en flad, en teknisk og en med en masse højdemeter, så I kan få ømme ben. Så er vi kommet ud på sløjfe nummer 2, den tekniske sløjfe. Terrænet herude er lidt varierende. Herude der har vi en teknisk nedkørsel. Der er en A- og en B-linje. Alt efter hvilken du vælger, så vil du være enten modig eller kylling. Så er vi kommet til turens 3. sløjfe, og det er her med alle højdemeterne. Når der er højdemeter, der går opad, skal man også nedad igen. Og her i Marselisborg er vi så heldige, at vi har fået lov til at bygge en ny nedkørsel, og den skal jeg vise jer nu.